Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til denne her video. Lige nu der sidder jeg og er en del småberuset. Jeg sidder sammen med Max og sammen med Bamsefar ordentligt. Hej. Og vi er lige nu i gang med et drukspil. Og som sagt, så er jeg en lille smule i godt humør. Så vi fortsætter spillet, og så opdaterer jeg som løbende, hvordan jeg bliver fuldere og fuldere. Hvis man kan sige det sådan. Så håber jeg, at I vil nyde den her. Det kan man kan ikke kalde det for en drukstream, men man kan kalde det for en hvad? En drukblok. Jeg tror, jeg vil kalde den. Drukblok. Wow. Sir! Dag. Jeg er sådan lidt hastig ud også. I det lige meget, hvem jeg er. Ja, der har vi en af mine gode venner i dag også. Hov, det må jeg ikke. Ham, der holder kameraet, hedder Max. Og ja. Jeg er Bamsefar. Og vi er til selskab hos i Max's lejlighed sammen med en lidt halv beruset Kasper. Jeg beklager røveri, men det er Kasper stund. Og jeg vil gerne vise dig min yndlingsting i min lejlighed. Det er den her. Jeg har lige fået den i dag. Den er virkelig flot. Den er fed. Ja. Den er åndesød fed, mand. Jeg tror, jeg skal have et billede af den. Kasper, han er hans til dig. Kasper, nej. Altså, vi har en af dem. Skal vi ikke ringe til en anden? Og Kasper, han skal simpelthen ikke være på YouTube, så jeg foreslår, at I alle sammen går ind og trykker på den her lille klap, hvor der står Max. Abonner, så fjerner I sådan der abonnering, og så vil jeg aldrig nogensinde følge Kasper mere, fordi han er simpelthen idiot. Når du er en, der skriver sand eller falsk, og så finder I mig, og så trykker I abonner, fordi jeg laver simpelthen en YouTube-kanal, der handler om sand eller falsk. Men jeg kan ikke gøre lige en Bamsefars mave. Det er en god hovedpude. Det med jer, der følger Kasper på YouTube, skriv gæt fra en skala fra 1 til 10. Hvor fuld jeg ikke er. Og hvor fuld Kasper er. Ikke er. Og den, der går hen og gætter det rigtige svar, får en overraskelse næste gang. Han går live. Fedt, mand. Kasper, de er 50 millioner. Ej, for sjov. Og jeg har haft en tradition for, at jeg har givet Max en kys på kinden. Det er passet. Jo. Og det Kaspers største hemmelighed er, ikke også? Er simpelthen, at han har købt en brandtæppe. Hvad fanden? Stå med mig ud af indsigt også. Og så står der sådan en her. Som jeg lige har stillet her for en halv time siden. Fordi den var i fryseren. Og det, jeg har en overraskelse. En rigtig stor overraskelse. Ja, det var mit tillæg. Det var ikke fordi jeg er pisse, men jeg skulle lige slå brættet op. Det er mit WC. Det sidste farve, simpelthen. Så. Hej og rigtig hjertelig velkommen til en opdatering af den her aftenvlog. Det er tredje optagelse ud af tre. Og jeg kan sige så meget, at Erik. Han er fra en skala fra 1 til 10. Hvor beruset er du? Jeg er en 4. En 4. Jeg er, hvis jeg selv skal sige det, fra en skala fra 1 til 10, så er jeg en 5'er. Jeg er ikke sindssygt meget beruset, så jeg kan godt mærke, at det snurrer lidt. Ikke længere. Hvad så? Før, der var du på en 7'er. Mm. Nu er du på en 5'er. Fordi vi det er det, jeg siger. Det er præcis det, jeg siger, mand. Så og vi sidder lige og hygger os med lidt drukspilskort halløj. Som går ud på, at den der har det største kort. Højeste kort, ja, han lægger den på midten, og så skal de to der har det laveste, de skal drikke. Så og det går skide godt, mand. Så vi fortsætter, og klokken den er lige nu 3:09 om morgenen. Kan man kende det sådan? Vi har det skide godt, mand. Så vi ses derude, folkens, når vi rigtig fester igennem. See you later! Okay, det her det er, hvad siger vi, 4 klip. Fra skala fra 1 til 10, så er jeg 7,5. 7,5 er jeg. Der er 5,0. Det er 60. Bamsefar, fra skala fra 1 til 10. 51. Stadig 5. 5. 62. Max, fra skala fra 1 til 10. 64. 65. 66. Han er meget høj, kan man høre. Hvad skal jeg fra skala fra 1 til 10? Så burde du bare sidde og tårt i tårt. Fra skala fra 1 til 10, Max. Ja, 4,14 er med. Ja. Jeg tror han er en... Hvor meget er du? Hvor skal der fængse til? På det her kære, jeg sidder lidt snart med Bamse for. Jamen altså, nu skal du lige svare mig også. Helt konkret. Jeg er fængse til, Max. Okay, hvis jeg så set
På en af, jeg var virkelig, virkelig fuld. Mm-hmm. Men jeg på en brænd en 4. Men nu her. Du sagde en 7 og sidst. Var det 8? Ah, 7 8, der er jeg nu. Ja. Han er, vi er alle sammen godt på ruse med det, men der er kun her Bamse, for han kan sandt tåle med den mave, han har der. Ja. Hey Bamse, din dejlige bassemand. Og jeg har også lige fundet ud af, at han er kraftig med min storebror, mand. Bonus. Bonus, mand. Det er en bonus. Vi zoomer helt ind på dit ansigt, mand. Vi zoomer ind på dit ansigt. Og det. Okay. Sygt, mand. Dit smukke, dejlige ansigt. Smil for fanden, mand. Du er på, mand. Blandt kort. Nå, men vi vender tilbage, når vi er fuldstændig skæve. Jeg kan i hvert fald sige så meget, at jeg er virkelig på hos en endnu, mand. Ja, jeg skal nok blande den. Lidt den der. Præcis. Jeg var med. Hey. Det er min... Jeg har dårlig sættighed. Det er, hvad det er. Så må folk finde til det. Lige nu, der vil jeg gerne lige se et vigtigt emne på fokus. Det her, det er klip 5. Og lige nu, der sidder vi og snakker om fucking sættighed. Jeg er fucking på ruse. Max, han er fucking bruset. Bamsefar, han er i nogenlunde intro tilstand. Kan jeg se 50-50? Ja. Smil dig på YouTube. Og grunden til, at vi snakker om dårligt, eller om, ikke om dårligt selv, om selvtillid, det er fordi, at jeg tror, det var mig. Max, du er den smukkeste, for du pænder mig. Nej. Grunden til, at vi snakker om dårlig selvtillid, det er fordi, at jeg nævner, at jeg har dårlig selvtillid. Og så er det så, at vi snakker om, at man skal... Hvad fanden er... Max, du må lige... Max. Okay, Erik. En lille forklarelse omkring selvtillid. Ja. Måden at gå hen og skaffe selvtillid til sig selv, det er, at man tror på sig selv. Hvis man ikke tror på sig selv, så kan man ikke opbygge selvtillid på sig selv. Og så bliver man, som man altid er, den ensomme, triste taber, man føler, man er. Det er det, som Kasper prøver at fortælle, fordi han er i en skala fra 1 til 10, der er han på noter. Jeg er på en 4, fordi jeg ved, hvordan man drikker alkohol, og hvor hurtigt man ikke skal drikke alkohol, selvom jeg har fået shots. Og Max er på det punkt, at han er i stadiet på, at han gerne vil drikke mere, men der delte du med ikke særlig meget alkohol. I kan se, at der er kun de to flasker tilbage, som faktisk er blandet op. Så næste gang, hvis der er nogen, der har lyst til at holde fest, flest piger, som ser godt ud, eller har lyst til at møde tre dejlige gutter, så skal I være velkommen til at skrive på YouTubes, eller Kaspers YouTube-kanal, og sige, hvis det er, at man er over 18, og har lyst til at hygge sig med nogle dejlige drenge. Mit navn er Bamsefar, aka Ordentlig, og jeg er ud. Ej. Jeg kan flippe på os selv, mand. Sådan, der har en kæmpe mand. Jamen, det er sikkert. Og så skal du lige skøre sig, som jeg sådan lige filmer os ind. Gør vi det? Hold da kæmpe. Jamen, jeg skal lige tænke sted for... Den kører. Det er på fjernsyn. Velkommen til... Bamsefars og Bamsefarfar og Babyfaces. Fiskespil. Okay. Vi skal spille fisk, mens vi er fulde. Jeg er fuld, han er et. Der var ikke nogen damer. Super. Han er et, hun er fuld. Du var din tur. Hvad? Du er mig? Okay, hvad vil vi op fra? De der tre der, dem skal vi ikke op fra. Må jeg bede alle dine sekser? Skal jeg bare krydse fingre for, at han har en. Fint. Så fisker vi. Jeg har på fornemmelsen, det er den her. Nej. Men lige præcis det, jeg vidste, jeg ikke havde. Hey, nu skal jeg lige huske, at jeg har den her. Så din tur. Skal lige være med at tage ud af din kort, ikke? Hej, mor. Hun ser ikke med mere. Nej, hun er sgu da... Hun er drukket væk.
sikker på det. Max, du skal huske at holde din kort. Hold din kæft. Hold din sind. Hey, Bamsefar, du skal ikke... Du må ikke drikke, før du har sagt skål. Skål! Nå, okay. Jeg har gjort. Altid alene, altid... Født alene, altid alene. Ja. Det her er en optagelse, så det er, at når Kasper er ædru, så kan han se, hvilken fjollerheder han har gjort fra i går klokken 3:20. Og det må ikke til klokken 5:28, som den er. 5:28. Og vi stopper ikke nu. Og det må ikke så. Komme på YouTube. Jo, det må gerne komme på YouTube, jeg har for lov. Nej, du har ikke. Hold da kæft, du må ikke få det. Kasper, du har kommet med fan mod dig. Okay, så laver jeg et video til privatbrug, eller så smider jeg den på YouTube senere til privat. Nej. Skål! Hvor meget vodka er det her? Hold nu. Meget vodka. Hvad er for det? Det er ved, hvem tur er det? Hvem tur er det? Hvem tur er det? Hvem tur er det? Det er hans tur. Ja. Bamse... Nej, ikke. Undskyld, ikke bare så. Dine... Maximus! Yes. Maximus, hvor fuld er du? Har du S'er? S'er? J'er. A'er. 7'er. Udover med vinder, hvis det med vinder, dukker de. Ej, det er S'er. Ja. Altså, hvor mange der har haft dem der på dig? Lang tid. Er du klar over, hvad jeg siger? Jeg spurgte, om de har fået en S'er. Nå? Og så var jeg på en spurgte, om de har S'er. Har jeg spurgt om S'er? Ja. Max, er det bare mig, der hænger det ringklokke skæv deroppe? Ja. Det ringklokke hænger skæv. Nej. Hvad siger du? Hans ringklokke hænger skæv, kan du ja, sige? Ja, jeg begynder lige klar. Næste. Ja, det nej, fordi hvis ikke den hænger skæv, så... Åh, oh, fuck det. Hvad siger du, Max? Femmer. Femmer? Fuck dig, Max, det er fede svin, men jeg smutter kraft med hjemme. Nej, gør du ikke? Jo. Hallo, jeg tager ikke en femmer, man. Kan du se det, man? Kan du se det? Få en bus? Nej, okay. Hvordan er du siger alle tre femmer? Må jeg stoppe? Nej. Alle, det er ikke syver! Jeg må jo lige spurgte om. Hvad? Har vi lige spurgt om det? Ja. Kan vi... Er det ikke otte, altså? Nej, det er ikke spurgt om sammen, to andre. Det var det, lige præcis. Du siger først! Det er præcis. Nej. Nu er jeg forvirret. Ja, de, jeg giver ham lov, fordi han er fuld. Nå? Åh, shit, man. Bamsefar? Yes. Om ikke mindre end 10 sekunder, så giver jeg dig... Jeg giver dig et kys på kinden lige om lidt. Nej. Jeg kommer til at foregå en live. Kan jeg jo ikke lide til en live? Den er den. Den. Bare se nu. Nå, no, okay, super. Jeg vidste, det var det, du ville tage. God! Godt valg. Jeg vil gerne bede om alle... Jeg har fået en ny storebror. Nu skal du lytte til, hvad det er, han siger. Jeg vil gerne bede om alle jer... Nej! Nej. Jo. Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til, jeg tror, det er 6. afsnit. Klokken, den er lige nu 6. 32 om natten. Min kammerat Max har lige gang med at følge min ven hjem. Så jeg er lige i hans lejlighed. Jeg siger, der er ikke nogen. Super fantastisk. Jeg sidder lige nu og æder gammel tør pizza. Og venter på, at der er nogen, der gider ringe til mig. Jeg er rimelig på år, så. Så jeg skår for det her. Jeg kunne lige akkurat... Jeg tror nok til at kunne finde ud af at stave. Ja, så er det sgu sådan en hånd, så... Det er fandme fedt. Og så...
Se, det er Jack Kellingerne, de gider kraftigt ikke at svare tilbage, men når man skriver til dem. Det er det, jeg siger. Kællinger, hold kæft, man. Hvad fanden skal jeg bruge det? Så. Nej. Nå. Jeg tror bare, jeg skal slutte den vlog af nu. Jeg tror, jeg vil gå i seng. Rimelig brug, så. Det bedste for mig, det er at gå i seng og drikke lidt, som hvor der ikke er alkohol i. Så vi ses alle sammen. Når jeg engang er vågen. Hej. Jamen, godmorgen alle sammen. Klokken er lige nu 16:35. Og jeg er på vej hjem fra Max af hjem til min egen lejlighed. Det har været en fed nat. Med vodka og rom og... Nej, ikke vodka var det. Sodavand og juice og kakaomælk og sådan noget blandet sammen. Det er frøderen. Så vi har fået spillet af på drukspil. Nu har jeg kun fået cirka 3 timer søvn eller sådan 3-4 timer søvn. Så det har været et hårdt døgn. Men jeg vil slutte den her lille vlog af nu. Det var faktisk kun lige det, jeg lige vil lave og vise jer, hvordan det er, når man hygger sig sammen med sine venner. Så jeg må have det fantastisk. Hej!